står lige her og laver pandekager her til morgen, så jeg tænkte, jeg ville lave en lille joke med Brian. Han er lige ude og rydde op i skuret, så jeg har det her chili-sjov, så jeg tænker, i stedet for syltetøj, så skal han have chili i sin pandekage. Så det er jeg rigtig, rigtig spændt for at se, hvordan han reagerer på, så... tænker, det må være nok. Jeg har lige glædet mig til det her. Jeg var sød og havde lavet den til dig og alt muligt. Hvad sindssygt, du har bedt. Brian, kan du ikke gøre mere og mere? Er du klar over, hvor stærk den er? Brian, du skal drikke mere og mere. Hun siger, du skal drikke mere og mere. Man skal drikke det hele så varmt, men det bedre. Din pandekage er god, ikke skat? Ej. Jeg synes, jeg har bare glædet mig til. Jeg æder bare med stærken.